Vi vil gerne bevise cosinusrelationerne. Og her er cosinusrelationerne så nedskrevet. Her ses en vilkårlig trekant ABC, som er inddelt i to retvinklede trekanter. Længden AC er lig med B, og længden HC er lig med X. Derfor er længden AH lig med B minus X. Først så bruger vi Pythagoras på trekant 1 og 2, og i trekant 1 bliver det til h i anden plus b minus x i anden er lige med c i anden, og i trekant 2 bliver det h i anden plus x i anden er lige med a i anden. Derefter så isolerer vi h, så i trekant 1 bliver det h i anden er lige med c minus bx i anden, og i trekant 2 bliver det h i anden er lige med a i anden minus x i anden. Og herefter sætter vi ligningerne i lige med hinanden, så trekant 1 er lige med trekant 2. Og det første trin ser således ud. Og så herefter så omskriver man b minus x i anden, fordi det er en kvadratsætning, og det bliver så til b i anden plus x i anden minus 2bx. Og herefter så fjerner man parentesen ved at fortegnet ændres, fordi der står minus foran parentesen. Og bagefter så går x i anden ud med hinanden på begge sider. Og så ender vi med at få a i anden lige med c i anden minus b i anden plus 2bx. Ja, her tager vi så udgangspunkt i ligningen fra før, men nu vil vi så have x væk i og med, at den ikke indgår i trekanten ABC. Det gør vi ved at finde et udtryk, som udtrykker x, og det kan vi blandt andet gøre ved at tage cosinus. Og når man tager cosinus til en vinkel, så er det lige med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Så derfor, så når vi tager cosinus til c, så er det lige med x divideret med a. Så isolerer vi x i det udtryk, sådan så det giver a gange cosinus til vinkel c er lige med x. Og det indsætter vi så i vinklen ovenover, og som derfor kommer til at hedde a i anden er lige med c i anden minus b i anden plus 2ba gange cosinus til vinkel c. Så isolerer vi derefter c i den her formel, eller ligning, og dermed er cosinusrelationen bevist.